Kalder, kom ind. Nå. Tasha, interview, take it. Jeg hedder Sascha Laumann, og jeg har Laumann-træning. Noget af det, jeg lægger vægt på som personlig træner, er at lære klienten at kende og få dem til at mærke, hvor er det, vi har et udviklingspotentiale. Hvad er det, jeg kan hjælpe dem til at blive bedre til. Der, hvor vanerne lige skal skrues lidt på, komme ud i en sund rytme. Og det kan være tankemønstre eller bevægelsesmønstre, spisevaner. Der er så mange ting, der kan bremse vores virke i det daglige. Og der vil jeg gerne stikke fingeren ned og sige, hey, hvor er du henne i den her udvikling? Hvordan kan jeg hjælpe dig? Og det skader, det kan også være en personlig udvikling eller holde sig selv ved lige. Og det vil jeg gerne støtte, hjælpe og følge til dørs. I Laumann Training, der tilbyder jeg 2 ting. Jeg tilbyder 1-til-1 træning, hvor man får mig 1 time op til 3 gange om ugen. Den anden ting, jeg åbner op for, er holdtræning. 12 på et hold, du går 3 gange om ugen. Og det er et 8 ugers forløb, hvor du er typen, der måske vil holde dig i gang. Så du ikke bliver en sofa-kartoffel. Så kom op og være med. Ja, det var det. Nu er jeg jo en storbror, der altid